Hej så, og velkommen til min kanal. Det er lang tid siden. Jeg tænker, det må være et års tid siden, jeg sidst har lavet en skrapvideo. Men jeg tænkte, nu skal det være. Så jeg har været i gemmerne og finde noget papir. Jeg har selvfølgelig fundet et billede, fordi vi skal lave et layout. Det er jo det, jeg kan. Det er layouts. Så jeg har selvfølgelig fundet et billede, der oser af sommer, fordi vi skriver trods alt hvad skriver vi? Det ved jeg ikke engang. Den 19. juni. Og det solen skinner sådan nogenlunde. Så hvorfor ikke et sommerlayout? Og jeg har som sagt været i gemmerne og finde noget papir. Jeg er gået efter noget sort-hvid creme, en lille smule gul. Fordi at der er meget blåt og meget grønt på det billede her. Og det har jeg ikke så mange papirer i de her nuancer. Så jeg prøver at tone det lidt ned med noget sort-hvid, også bare så billedet kan poppe for sig selv. Og så havde jeg faktisk tænkt mig, at det skulle være på en helt hvid baggrund. Men det passer ikke helt til de papirer her. De er mere over i den cremehvide, eller æggeskalshvid eller et eller andet. På nær den her sort og hvid. Så dem tror jeg lige, at jeg lægger til siden. Fordi det sådan lige umiddelbart passer de ikke til. Tænker jeg. Men så havde jeg denne her. Der kunne være god. Tror jeg. Og så noget lag på lag. Og så tænker jeg bare, at så må vi se, hvad det udvikler sig til. Fordi et er jo, hvad jeg tænker, at jeg kommer til at lave. Noget andet er, hvordan det så rent faktisk ender. Og her vil jeg gerne lige slå et lille slag for at gemme dine rester. Uanset hvor små de måtte være, og hvor mærkelige de måtte se ud. Så er jeg rigtig glad for at bruge rester. Sådan en lille en her, river man lige en lille smule af, stikker ind under, og så har man lige pludselig en dimension mere i layoutet. Så det vil jeg altså stærkt anbefale, hvis I selvfølgelig ikke allerede gør det. Og jeg bruger primært Maggie Holmes og Create Paper, tror jeg. Det meste af det er i hvert fald fra Maggie Holmes Bloom-serie. Og så er der den her, der er fra Marigold-serien. Fra Create Paper. Og så er der lige en lille smule Heidi Swapp. Men ellers er det er i hvert fald sådan lige umiddelbart det, jeg tænker, at jeg kommer til at bruge. Så skal vi lige have den her opad. Det synes jeg er lidt sjovt, at de har gjort på den måde. Jeg tror ikke, de gør det mere. American Craft, når de lavede paper packs, så lavede de med perforerede linjer her. Hvilket det er smart nok jo, fordi at så risikerer man ikke, at eller der er i hvert fald ikke så store chancer for, at man river papiret i stykker, når man river papiret af blokken, fordi det jo ikke sidder fast med lim. Men det er jo den her, der gør det. Men på den anden side, så har man altså perforeret linje på ens ark. Men jeg tænker, det går. De her går ned i den anden. Sådan der. Til at gemme til en anden god gang. Så skal jeg lige have skåret kanterne til på mit billede. Og man kan sige, at den er jo også hvid kanten. Så jeg skærer den lidt mindre. Og så får jeg noget lag ind under, så man forhåbentlig ikke ser, at der er for stor kontrast. Og ellers så håber jeg, at I har det godt alle sammen. Og at I skal jo nok snart på sommerferie, tænker jeg, når nu vi skriver midt juni. Så kan der ikke være så længe til, at folk begynder så småt at få ferie rundt omkring i landet. Jeg selv mangler bare at aflevere en opgave, efter jeg har været i praktik her fra februar til juni måned. Jeg afventer faktisk bare lige en korrekturlæsning for min veninde. Så afleverer jeg den, og så har jeg sommerferie. Og så tænker jeg, mens jeg venter på, at hun lige får læst den igennem,
så kunne jeg jo lige hygge med jer. Og så også fordi jeg bare har haft lyst til det her. I hvert fald den sidste uges tid, tror jeg. Så i dag skulle det være. Nå. Lad os se, hvad vi kan finde på at bygge op af lag. Jeg skal lige have denne her klar. Og jeg skal have denne her klar. Min tynde 3D-tape. Og det er jo for at løfte nogle af lagene. Og for at skabe noget mere. Ja, dimension er det jo. Så i hvert fald billedet. Nej, det er for tidligt. Det ved jeg ikke nu. Og så skal jeg lige finde ud af, jeg kan rigtig godt lide den her detalje. Så jeg skal lige finde ud af, om den skal være der. Om den skal være deroppe. Om den skal være nede. Nej, den skal op og bo deroppe. Det skal jeg lige finde ud af. Men så det jeg egentlig bare gør, når jeg gerne vil lave noget lag på lag, det er, at jeg bygger op stille og roligt. Starter med nogle små stykker helt op i billedet. Og så bliver de større, jo længere ud og jo længere væk fra billedet de kommer. Så der har jeg jo mine rester her, som jeg så... Ja, jeg prøver mig egentlig bare frem. Og jeg tænker også, altså når jeg sådan sidder og kigger, skal det være med hårde kanter, altså firkantede kanter, der er sådan, står knivskarpt, ellers er vi ude i noget mere rustikt, et mere rustikt look med afrevede kanter. Og det kan godt være lidt svært at bestemme sig for, så nu prøver jeg bare lige at sætte ind. Jeg tror, jeg går med de lidt mere rustikke kanter. Også fordi den heroppe, den er jo også, eller skal forestille sig at være afrevet, ikke? Lidt mere end bare perforeret. Sådan et stykke tape, der lige bliver revet af, ikke? Det tror jeg går med. Og så man se, der er jo ret meget her. Og jeg har ikke særlig meget, der skinner frem, der popper ud. Så den halverer jeg selvfølgelig lige, fordi så har jeg et stykke til en anden god gang. Så skulle jeg eventuelt vende den om. Nej, jeg kunne meget godt lide, at det kun var enderne der var lidt rustikke. Jeg tror, den her, den må godt... hvad hedder det? Ikke være helt oppe af billedet. Det er ikke det, jeg vil sige. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Der må gerne være lidt afstand. Okay, den skal være der. Plusser går man heller aldrig galt i byen med. Se, og der er dobbelt op på plusser. Så skal jeg have hernede fra. Her, der har jeg jo ikke skåret informationslinjen, produktlinjen, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Den linje, der som regel altid er på et ark, den har jeg ikke skåret væk. Det kan der være flere årsager til, jeg har gjort. Det kan være, at jeg bare har taget oppefra og arbejder mig nedad. Men lige i det her tilfælde, der er det faktisk ret godt, fordi at jeg kan lige rive den af her. Jeg skal lige sådan der. Fordi så kan jeg tape på det her stykke, og så kan de stadig stikke frem. Hvor at hvis ikke jeg ligesom havde den
den her, jeg kunne bruge, så ville jeg enten komme længere ind, så man ikke kunne se plusserne helt, eller at jeg skulle vente på, at jeg havde noget, et andet lag nedenunder, som jeg så kunne lime den her fast på. Så det er også et lille tip, man kan bruge, hvis man har lyst. Man skal ikke. Og den må gerne bo helt tæt op ad billedet. Så der varierer jeg jo selvfølgelig mellem almindelig dobbeltklæbende og så en tynd 3D tape. Jeg tror den hedder 2 mm. Så var der et lag mere. Vi skal også have små prikker. Jeg elsker små prikker. Jeg har små prikker. Wow. Jeg tager striber. Der kan jeg jo så vælge at lade den gå hele vejen, så man også kan se den nede på den hernede. Det tror jeg. Det prøver jeg. Og så må vi se. Se, jeg holder mig til et tema, hvor jeg kun laver enderne rustikke, om man så må sige. Og der kunne jeg måske godt tænke mig, at der var lidt afstand, men så skal jeg jo selvfølgelig bare klippe den over på midten, den her. Altså halvere den. Fordi den er lige lovlig bred. Så der halverer jeg den lige en gang. Og sætter bag på billedet. Det var for meget. Den sætter jeg lige et sted, sådan, så jeg kan bruge den til noget andet, hvis det bliver nødvendigt. Så har vi 3 lag. Det går langsomt, men sikkert fremad. Så jeg kan rigtig godt lide den detalje der. Den er bare meget stor. Det kan selvfølgelig godt være der. Nej, det tror jeg godt kan fungere. Jeg skal bare lige... Det kunne man godt. Så skærer jeg bare lige noget af toppen her. Gemmer den, fordi den kan bruges som fyld et sted, hvis jeg lige synes, der mangler noget. Så den bliver ikke lagt for langt væk. Og så kunne det have været godt, at jeg havde den der skraber papir. Edge scraper. Papirflosser, jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg tror lige, jeg prøver at rive. Ja, det er godt. Det kunne jeg godt.
Oj. Sådan. Ja, det er ikke helt tosset heller. Og den må også gerne blive løftet. Så den får bare lige sådan 2 der. Den kan godt bruge noget mere, kan jeg se. Sådan. Yes. Jeg synes, det er imponerende, at det giver så meget dybde. Altså, jeg er med på, at det er det, tapen skal gøre. Den skal jo lave 3D-effekten. Men jeg synes stadig, at det giver bare så meget spil til layoutet. Synes jeg. Altså, det er jo bare det, jeg synes, ikke? Jeg trigger mig selv her, fordi den der linje er skæv, så jeg tager sådan, nej, jeg har sat noget skævt. Ja, hvad kan man gøre? Hvad kan man gøre? Nå. Så langt, så godt. Så tænker jeg måske, at vi skal have noget af den lidt mørke her. Der kunne jeg godt tænke mig et eller andet indenunder der, så... Altså, jeg har vist det her trick flere gange. Mange gange i min tidligere video, men det er ikke sikkert. Det kan være, det her er min første video, du ser. I så fald velkommen til, og ellers velkommen tilbage. Men der er forskel på, hvad vej man river papiret. Jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg havde et lille stykke, jeg kunne vise. Nå, jeg må tage det ud. Hvis jeg gerne vil have, at man kun skal kunne se en revet kant, så sørger jeg for, at det stykke, jeg skal bruge, det bliver revet opad. Altså sådan her. Så er den bare den farve, som mønstret nu er. Men hvis jeg gerne vil have en hvid kant, så skal jeg gøre det omvendt. Altså, så skal jeg tage det, jeg ikke skal bruge, og rive det opad, som jeg gør her. Og så får jeg en eller anden form for hvid kant. Se forskellen? Og jeg vil gerne have, at der ikke kommer hvid kant på, fordi det er der heller ikke på de andre. Så jeg river opad i det her stykke, fordi det er det stykke, jeg skal bruge. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg skal bruge af det. Så jeg river bare lige hen til den anden. Den her over. Sådan der. Jeg tænker, jeg skal bruge en strimmel hernede. Og der skal jeg jo så rive den modsat, fordi den skal være sort på den side her også. Så der river jeg den opad. Og så skal jeg jo så skære den, så den får lige kanter i siderne, men i bunden og toppen er den revet. Sådan. Det skal jeg lige finde ud af, om det bliver for meget mørkt. Det kan også bare være, at det skulle være en lille smule, der stak ud hernede. Det her, jeg prøver bare lige. Det er ikke... jeg skal bare lige se, hvordan det ser ud. Hvis det bare var en lille smule. Ja, jeg tror kun, det skal være en lille smule. Altså synes jeg, det tager for meget.
skal man sige, fokus eller sådan. Jeg gemmer selvfølgelig de andre, jeg skærer fra. Og det er jo fordi, der sidder tape herinde. Det er derfor, jeg ikke lige kan få den længere ind herinde. Kostbar. Jeg tror, det skal... Jeg er ikke helt tilfreds. Kan jeg godt få noget der? Jeg sætter den ikke fast endnu. Den skal jeg lige tygge lidt på, kan jeg mærke. Den skal jeg lige tygge lidt på. Sådan der. Så den overlapper den gule, men den går under den stribede. Den skynder mig lige at sætte fast. Så den får bare lige sådan en her. Så lader jeg selvfølgelig være med at tage bagbeklædning af tapen. Fordi lige nu skal den jo bare holde. Okay, det var bedre. Det var bedre. Så skal vi have noget mere gult, synes jeg. Fordi vi har gult hernede. Vi skal også have noget gult heroppe. Det kunne nok godt blive godt. Det er bare lige så jeg ved, hvor jeg skulle skære hen. Man kan også bruge neglen til lige at sætte et mærke, eller hvis man havde noget at skrive med. Okay, det var så overhovedet ikke lige langt. Så, det er der ikke nogen, der ser. Så skal jeg bare lige have revet, og der gør jeg det samme igen. Det gule, der skal være opad, det er det, jeg river opad. Eller den side, der skal være opad, ikke? Og man kommer ikke til at se bundkanten, så den gider jeg ikke gøre noget ved. Ja. Og der må også godt være noget afstand. Mellem billedet og så den gule der. Og jeg kommer lidt meget tape på, og det er simpelthen fordi, at jeg ikke vil have, at det ligesom skal falde sammen. Forstået på den måde, at hvis jeg kun sætter tape ud i siden, så kan billedet godt gøre sådan her med tiden. Fordi der jo ikke er noget til at supportere det nedefra, eller ind på midten.
Jamen, det er ikke helt tosset, det her, kan jeg mærke. Eller, for lige umiddelbart virker det ikke til at være helt tosset. Det blev skævt, gjorde det ikke? Det var kanten af billedet, der ikke flugtede med den kant, der ligesom er i mønstret. Og det ved jeg bare, det ville irritere mit øje på sigt. Sådan. Så kom det også lidt længere op. Lidt mere gult. Lidt mere gult. Okay. Nej. Der er en gang sløjfer herovre. Eller halve sløjfer er det jo. Nej, ikke lige umiddelbart. Godt køre en gang prikker mere. En gang prikker mere. Jeg skal lige redde kanterne. Ikke at det var så meget, det kan man ikke se så tydeligt, men når man går på opdagelse i layoutet, så popper de der ting op. Sådan. Og så klister den lige her, så der sætter jeg lige det her på igen. Sådan så jeg stadig kan flytte rundt på den her. Uden at, fordi hvis jeg først lægger den, så klister den jo fast. Og så kan det kan godt være lidt uhensigtsmæssigt. Ja. Hvad har vi ellers? Det er sådan lidt meget de samme mønstre, jeg har her. Et kamera. Et kamera. Skal vi se, om det kan et eller andet. Der er også et halvt kamera. Så var der sådan en lille en her. Altså umiddelbart tænker man, det kan man jo ikke bruge til noget. Men det kan man altså godt. Den kan godt sådan lige. Man skal jo stadig kunne se stregen, ikke? Så vi prøve der. Så kan den sådan stikke op der. Det var faktisk ikke helt skidt. Nej, det bliver for stort og for firkantet ud af. Så nu prøver jeg lige noget andet. Ja. For så kan jeg bruge den anden del af kameraet over på den anden side, hvis jeg har lyst. Eller nedefra.
kan man selvfølgelig ikke se det så godt. Nej. Men det her, det kunne meget godt gå. Jeg nøjes jeg så bare lige med at sådan at flosse kanten med neglen, fordi jeg ikke har noget at rive af. Fordi jeg vil gerne bibeholde, at der ligesom er en hvid kant op over den blå kant. Og så skal jeg bare finde ud af, om den skal være her, eller om den skal helt indenunder. Der kunne den godt være. Og den halverer jeg også lige. Og hvad blev jeg så enig med mig selv om? Og sådan der. Det er det nu i hvert fald. Jeg meget godt lide, at den lige stak op der. Og fordi der ikke er mere at give af end det her lille stykke, så får den altså lige en lille klat lim. Ja. Så ingen rester er for store, og ingen rester er for små. Altså, vi ser jo næsten på både noget blåt og noget gult hernede. Den gule har jeg en idé til, men jeg skal jo bruge noget blåt hernede også. Ja. Ah, der er bagsiden. Den er blå. Det er bare for at få en lille bitte smule blå ind, så der ligesom er noget symmetri i det. Det ville så bare være meget fedt, der ikke havde været lyserød på. Men vi kan ikke få det hele. Altså det er den der. Og så prøver jeg lige noget. Det er ikke sikkert, det bliver godt. Men jeg prøver lige at klippe sådan en lille en her ud. For at få det der blå ind, og det samme hernede. Det tror jeg faktisk godt kunne fungere. Det tror jeg faktisk godt kunne fungere. Jeg kommer lige ind i kameravinklen her igen. Ja, det var da ikke helt tosset. Det får selvfølgelig også lige en klat lim, ikke? Og så kunne det være fedt, hvis jeg havde min pincet. Jeg har en lille pincet. Så vil jeg så gerne lige slå et slag for Nuvo lim her. Jeg har ikke brugt min lim i... Jeg tror, den har stået stille et halvt år, hvor jeg ikke brugte den.
Og alligevel, så kan jeg bare bruge den. Den er ikke, hvad hedder det? Lukket til. Størknet. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg skulle ikke hen med nål og varm vand og alt muligt for at få den til at virke. Altså jeg tog bare låget af, smurte ud, og så virkede den. Normalt har jeg været kæmpe tilhænger af Glossy Accent som lim. Men den skal du jo bare kigge på, så er den størknet, og så kan man ikke bruge den, før man har haft en nål igennem eller noget som helst. Lad være. Det har jeg altså ikke prøvet med Nuvo her. Og jeg tænker bare, et halvt år, det er lang tid, at den har stået stille. Så det var lige en lille det er jo ikke et tip. Anbefaling måske. Anbefaling herfra. Og se alt for meget lim på. Alt for meget lim på. Men det gode er jo også, det tørrer jo klart op, så man kan ikke se det, når først det tørrer. Fedt. Så kom der lige noget gult. Nej. Den anden farve, der ikke er gul. Altså blå. Kom lige ind over også. Fedt. Det var ikke helt tosset. Så skal jeg jo have lavet en lille ting herovre. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg er færdig med det her, men det får lige lov at ligge, mens jeg lige arbejder på noget herovre i hjørnet. Og der havde jeg den her. Der tænker jeg på, om man kunne bruge en af dem. Måske den gule. Og man kan jo sige, at jeg har jo lidt lavet. Jeg har jo lavet rabarbersaft. Den kunne jo godt bo herovre. Eller oppe. Jeg er ikke meget for at klippe mine kameraer. Kender I det? Men det kan man jo blive nødt til. Det er med at bruge, hvad man har. Jeg kan ikke lide, den ikke er spids derude. Hold op. Ja, den tror jeg lige. Den får lige et spidst hjørne. Så skal den lige tørre. Og den her skal lige klippes lidt mere til. Der er ligesom en grå kant, der skal indikere, at det er en skygge, så den prøver jeg at lade blive på. Ikke klippe af.
Jeg tænker lige, hvordan og hvorledes jeg skal gribe det her an. Ja, så måske noget småt klæde. Det er bare en lille smule. Det er egentlig bare for ligesom at skabe altså et mini-layout herover ud fra det her, ikke? En lille smule mere. Ja. Lad os se, om det kan noget. Men det limer jeg altså sammen det herovre, fordi det ikke er større stykker. Og så hæver jeg det på 3D bagefter. Oj, der var jeg ved at kaste limen af pommeren til. Sådan der. Men inden at det gøres, altså jeg sætter det fast, så kunne jeg godt tænke mig at have noget mere splat på, ligesom der er der. Så jeg har jo taget min splat frem. Og jeg tænkte, umiddelbart tænkte jeg jo noget, der kunne passe til rabarbersaften der. Så det er jeg. Og det er Heidi Swapp mist, jeg har her. Peach kunne måske godt gå. Eller skulle man gå med blå? Eller gul? Jeg har ikke noget gul. Jeg kan gå med guld. Jeg er lidt bange for, at den ikke bliver så god til den koral her. Fordi at der er jo intet andet end kun lige det der er koralfarve. Altså, jeg vil altid vælge den sikre at gå med sort, men det synes jeg heller ikke, jeg har lyst til. What to do? Kunne vi gå efter den lyserøde, og så hive den med rundt. Det må komme an på en prøve. Det må komme an på en prøve, og det er Prime Rose, jeg lige prøver med. Au. Au. Det skal lige rystes. Jeg skal se, om jeg kan finde et lille stykke papir, man kan teste på. Det er bare lige for at se, hvor pink den er. Det er for meget. Hvad har vi så? Den er jo endnu pinkere. Og den er meget mørk. Det duer heller ikke. Blush måske. Den tror jeg bare næsten bliver for
blushet og ikke så pinket. Åh. Nej, så skal vi prøve noget andet. Og det er min Distress Oxide kasse her. Så må vi prøve at lave vores egne splats. Jeg skal bare lige se, hvad for en der kunne passe til. One lipstick kan vi i hvert fald prøve. Jeg tror, den bliver for rød. Og den bliver for lyserød. Jeg prøver lige One lipstick. Og så håber jeg, at jeg har noget vand herinde. Så ikke jeg skal rende nogen steder. Hov. Akrylgloss. Yes. Og en lille toothbrush. En tandbørste. Min splatterpensel fra vores allesammens Team H. Okay. Men det skal jo lige testes først, så. Jeg kommer lidt farve derud på. Jeg kan allerede nu se, at det ikke kommer til at virke. Den er også for pink. Det var det irriterende. Kommer vand på. Og så vil jeg jo... Jeg bruger lige den her. Ja, den bliver... Ja, dog, når den tør op. Jeg tror, vi får den. Jeg prøver. Det kan ikke gå værre galt, kan man sige. Jeg fjerner lige dem her, så ikke de bliver alt for lyserøde. Dypper penslen ned i. Og så den har siddet fast. Gør man sådan. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg vil have nogle større splatter. Så jeg kommer lidt mere oxide ud på min akrylgloss. Og det var One lipstick, vi gik med. Kommer noget vand på. Lige holder for, fordi det giver altså gensprøjt. Gensprøjt, det tror jeg ikke, der er noget, der hedder. Jeg tager lige et stykke køkkenrulle, så ikke jeg er alt for lyserød resten af dagen. Det er altså ikke helt tisset. Det er det heller ikke. Det er ikke helt tosset, det her, tror jeg. Også selvom det ikke bliver helt så stor, som jeg havde håbet. Oj! Den var god. Men den bliver desværre dævet. Ja. Man kunne jo, hvis man havde den der på sprayflaske, så kunne man jo bruge låget, eller den der går ned i, slangen, der går ned i, til at sprøjte med, eller man kunne bruge en pipette, og så selv lægge splatterne, hvor man vil have dem. Men det er jo ikke helt skidt det her, faktisk. Synes jeg ikke, at det er.
bare lige det værste, inden det kan komme ud og blive vasket. Jeg har gjort den her våd inden, ikke? Det er ikke bare... Den er ikke sådan. Den tør jo op. Det kan ligge der. Det var ikke helt tosset, faktisk. Det suger ret godt, det papir her. Relativt hurtigt. Så det er jo perfekt. Og det meste af det vil man jo så ikke, som sagt, ikke kunne se. Men det er bare for de steder, hvor man så kan se det, der giver det lige lidt. Den kommer op på noget tape her. Ikke helt ud til kanten. Fordi hvis nu, at jeg lige finder det perfekte stykke, der lige skal ind under, så kan jeg godt, så har jeg lidt plads at arbejde på. Og ikke, at det bliver stoppet af noget tape. Og så her, det er vigtigt at huske midten. Og ja, der går noget tape til. Man kunne også bruge mosgummi. Det der skumgummipapir. Der vil man jo kunne klippe et helt stykke ud og sætte ind under, hvis man ikke vil bruge så meget dobbeltklippende tape. Overvej lige, om der skulle en sort splat eller to på. Nej. Det er altid sort splatter. Ikke nogen sort splatter. Ingen sorte splatter. Så. Bare lige smide dem ud. Min skraldespand, den er emigreret over til den anden ende. Den skal bo der, og så skal vi lige have den lille her. Ja, den får selvfølgelig også lige finde ud af, hvorfor det gav mest mening at sætte det til, ud fra den størrelse, jeg lige havde klippet det. Og en til. Så. Og nu kan jeg jo ikke huske, hvornår jeg har taget det billede her. Det kunne jo have været smart. Også fordi jeg havde sagt til mig selv, at jeg ville have dato på. Jeg ville faktisk have haft sådan en her på. Men det bliver det ikke. Så hvis det skal være på den måde. Så vil vi bruge nogle af de andre. Og det er Studio Calico. Jeg var med i deres månedsklub engang. Ja, november 16. Det er et par dage siden. Men der fik man den her. Og jeg er meget glad for den. Og jeg har en liste af mennesker, der står i kø til, i og så fald, at jeg en dag vil sælge det.
Det vil jeg ikke. Det er ikke til salg. Det skal vi lige have slået fast. Tænker jeg, at man kunne skrive favorite heroppe. Den er nok nødt til at være sort. Tror jeg. Den bliver sort. Jeg kunne tænke mig en mindre klods. En mindre klods. Og det er bare VersaFine Clair, jeg bruger her i Nocturne. Som er sort. Helt sort. Se. It's so pretty. Det kan jeg godt lide. Den var der. Så prøver jeg lige noget. Det er ikke sikkert, det bliver godt. Men jeg prøver lige noget. Jeg lægger lige den her til siden. Og så tager vi Elizabeth Craft Design. Jeg ved ikke, om den hedder noget. Den hedder Clear Stamp Planner. Retro måske? Nej, det tror jeg, det står. Det ved jeg ikke. Nå, der. Jo, retro labels. Wow. Hvis jeg så også skal få et par briller, nu vi er i gang, så vil alt der bare være godt. Tænkte lige at prøve noget. Der. Jeg sætter den nedover sådan en kant der. Nej, det er lige meget. Det gør jeg ikke. Jeg vil ikke se, når musikken spiller lidt ved. Ja, så langt, så godt. Så lad os lige se om det, jeg har i tankerne, kunne blive godt. Så vil jeg bruge Love This indeni, og så klippe det ud og sætte på billedet. Det er pænt. Det er meget pænt. Det er en pæn skrifttype, den her. Font. Den kan jeg godt lide. Sikkert fordi den minder mig om Heidi Swaps. Jeg har fundet den. Skal jeg lige klippe den ud. Jeg ser, om jeg har en mindre saks. Den bliver lidt voldsom. Det har jeg. Og jeg klipper. Selvfølgelig efter stregen, ikke? Men så der er en lille gul streg på den anden side. Eller gul og cremefarvet streg. Så der lidt matcher stregen imellem den sorte streg, den sorte tynde og tykke streg. Så.
Så kunne den jo godt være der. Fordi så har vi gul og sort, og gul der, og gul og sort der. Ja. Og selvfølgelig på 3D. Fordi det skal ses. Det skal poppe op og poppe ud og poppe her. Voila! Så tror jeg faktisk, at jeg vil våge den påstand, at vi har et layout her. Det skulle da lige være, hvis man skulle have en dot. En lille sort dot. Jeg tror ikke... Det er for meget gul. Nej, sort det bliver. En sort der. Og jeg bruger de store herover. Og gemmer dem lidt af vejen. For jeg vil gerne bruge 3 af de små heroppe. Og så ender jeg med at have for mange tilbage af noget. Hvis jeg ikke bruger dem alle sammen. Sådan der. Og så kan jeg jo så bruge medium herover. Sådan. Nå, nu på lyserødt. Jeg tror faktisk, at vi ikke kommer meget ud. Jeg skal lige se, om jeg kan finde noget at skrive med. Der. En sort pen. Fordi så vil jeg gerne lige skrive 2024. Det ved jeg trods alt, at det er taget i år. Som er 2024. Så det kan jeg godt lige skrive her. 2024. Jeg tror, det var det. Jeg tror simpelthen, at jeg har lavet et layout. For første gang i 1000 år. Føles det som om. Det blev da meget fint sommeragtigt. Synes jeg. Og så er vi ligesom i gang igen, ikke? Fordi min plan er i hvert fald at lave minimum en mere video hen over sommeren. Forhåbentlig mere, men jeg vil ikke love noget. Fordi at det skal man ikke gøre. Men jeg er tilbage. Jeg er i gang. Og jeg har lavet et layout. Og I har kigget med. Og det skal I have 1000 tak for. Og så ønsker jeg jer bare en rigtig god sommer. En rigtig god dag. En rigtig god weekend. Jeg ved jo ikke, hvornår I ser det her. Bare rigtig god dag til jer. Hej hej.